Jo. Hov, jeg skal se. Den er startet. Jo. What's up, Team Feedback Sugar? Velkommen til dagens video, dagens kanal. Jeg håber, I er fresh. Og jeg håber, at I kunne lide forrige vlog i forhold til mit ultraløb. Hold kæft, der var noget af den omgang. Det er tirsdag i dag, så det er 3 dage efterfølgende. Men jeg vil gerne snakke om, hvordan man har det efterfølgende på sådan en dag. For det, det hører jo til helheden også, så det er også lidt vigtigt at snakke om. Jeg kan sige så meget en ting. Det jeg gjorde dagen efter, det er, at jeg hoppede op på cyklen og cyklede 10 km super langsomt. Det er super vigtigt at få gang i systemet igen, for blodcirkulationen i gang og sørge for at holde kroppen i gang. Fordi hvis du ikke gør det, så vil dag nummer 2, altså efterfølgende, være så sindssygt af. Det er noget, jeg lærte igennem min fodboldtid, hvor det er, at min træner han sagde altid, drengen, husk nu at få lånt en lille tur dagen efter fodboldkamp, fordi at det er simpelthen så vigtigt. Ellers så, ja, som sagt, så kommer det til at være afs. Men når det så er sagt, så vil jeg sige en ting. Mine baller her, min baglår, min lyske, min lægmuskler, min skinneben lige her, min ankler, de kan stadig mærkes. Nå ja, en anden ting. Min tyrenegl, altså her. Det er så ømt, jeg forstår simpelthen ikke, men det må være fordi, man har bare løbet sådan så. Men de er stadig ømt. Og værst var det for mine baller og faktisk heroppe, fordi at det er det, der kunne mærkes allermest. Men i dag kan det stadig mærkes, det er ikke lige så slemt som de andre dage. Men jeg har også været god til at pleje kroppen. Jeg har både cyklet, jeg har både haft recovery boots på, jeg har både været isbad for at ligesom gør, hvad jeg kan for at komme på dupperne igen. Men hver gang man har været til sådan et løb, så er man så høj, man bliver så motiveret til at give den gas. Jeg sidder allerede og kigger efter mit næste løb. Jeg har jo planlagt et løb, som er den 30. marts, også backyard, men det her i Singapore, det er ikke så langt væk. Men det gode ved det, eller det fede ved det, er jo, at der er unlimited, det vil sige, at man fortsætter indtil en tilbage her. Der løb man kun 12 omgange til dem, der gjorde det helt færdigt, fordi det var en limited edition. Men den her i Singapore, den er unlimited, så det vil sige, at... for helvede. Men jeg har lige noget sok galt i halsen. Den kommer på, indtil der er én tilbage. Så teknisk set, så kan man jo fortsætte i evigheder. Og den, der har verdensrekorden i sådan backyard løb, det er 108 timer. Så prøv lige at forestille, hvor mange dage det er, man har løbet til sindssygt. Men jeg tror, at dansk rekord er nummer 60, uden at være helt sikker faktisk. Men backyard, det er jo en form, det hedder jo backyard det her løb, hvor man løber 6,7 km per runde. Og så har man jo den her pause i forhold til den difference med tid, du kommer ind, hvor du har en time. Så hvis du løber 6,7 km på 45 minutter, så har du kvarters pause. Jeg lå meget stabilt i starten omkring de her 46-47 minutter, og så... Som tiden skred frem, så havde jeg mindre energi, hvilket er naturligt, så lå omkring, jeg kom ind omkring de her 50-53, når der var gået 50-53 minutter, så jeg havde stadig 7-8 minutters pause, så faktisk på min sidste runde kom jeg også ind på 53, men jeg kunne bare mærke, at min krop den kunne slet ikke mere, og I ved jo min proces, 10 dage før, der havde jeg jo ikke, foruden den, i onsdag og i lørdags, der havde jeg jo ikke løbet 10 dage på grund af mit knæ, så min træning op til har jo været super skrald, men derfor er jeg ekstra stolt af at have nået 9 runder, og så på et terræn, der var så svært. Hør, folk der sammenligner trail med almindelig asfaltløb, de har 100% ikke aldrig nogensinde løbet trail. Trail det er langt hårdere end at løbe på almindelig asfalt. På overvej, jeg har løbet halvmaraton med under 2 måneders træning med en pace, der hedder 4.13, tror jeg, hvis det var. Altså det vil sige, 1 per kilometer på 4 minutter og 13 sekunder. Her, der skal jeg være glad, hvis jeg kommer under 5,5, hvis det giver mening. Så det er alligevel 1,5-2 minutter langsommere, og så alt efter, hvilket terræn det er. Så det her terræn, det var endnu sværere, så min pace lå omkring 6-6,5 minut. Så det vil sige, at ja, det betyder altså rigtig meget. Men det er også det, der, jeg synes, der er så fedt. Man udfordrer kroppen på en helt anden måde, og ja, jeg elsker sgu de her ultraløb. Det er ærligt, 10-20 km, det begyndte at kede mig. Eller ikke kede mig, det begyndte at blive sådan, var det bare det-agtigt. Er det ikke sjovt? For 5 måneder siden, 6 måneder siden, var jeg stoppet med fodbold, der var 10 km. Åh,
sindssygt at løbe 10 km. Altså det er stadig sindssygt at løbe 10 km, men det er bare for at sige, jo mere man gør det, jo mere man sætter sig ind i det, jo mere man brænder for det, jo mere vil man bare. Så det var mega nice. Men i hvert fald kroppen har det sådan okay i dag. Jeg er stadig sådan træt og øm, men jeg skal ud og løbe en lille tur i dag, og så skal jeg op og styrketræne. Så det er jo egentlig basically bare det. Nu har jeg siddet og arbejdet med en klient og har lavet nogle læringsvideoer og så videre. Så ja, der bliver kløet på og givet den gas. Så fuld fart fremad. Jeg tager selvfølgelig med så meget som muligt på dagen i dag. Så blev der kørt igennem. Stille og roligt 5 km. Lidt over 30 minutter. Stille og roligt pace. 6 cirka hele vejen igennem. Faktisk måske 6.15. Men bare for at få gang i bentøjet igen efter ultraløbet her i lørdags. Det er tunge ben, men vi får kørt på og givet den gas. Jeg kan allerede nu mærke, at det var rigtig godt at lige komme i gang igen med fuld power, stille og roligt. Så nu kører vi en lille omgang underkropstræning. Ikke noget tungt eller noget igen, bare lige for at komme ordentligt i gang med det hele. Hej venner, der bliver kørt på, kørt løb, som I så. Lidt til underkroppen med håndvægte. Kom op på min Instagram, så husk at følge med derinde og på TikTok. Og nu står den på lidt funktionel i den. I den her video, at jeg ikke fik lavet en afslutning på den, så den laver jeg lige en afslutning på her. Der skete ikke så meget mere den dag. Det var egentlig bare lige recovery, kom på dupperne, kom på toppen igen, sørge for at få aktiveret og bevæget kroppen, og så lige sørge for at give den gas i forhold til træning. Så der er ikke så meget mere ud over det, så der er kun én ting at sige. Husk at like, husk at følge, husk at give lidt kærlighed i kommentarfeltet. Igen, utroligt taknemmelig over alle jer, der følger med. Det sætter kæmpe stor pris på. Og hvis I vil se meget mere, så husk at hoppe ind på Instagram, FitBodyCheck eller TikTok, check Alice. Der kommer altså også noget op, som ikke kommer op her, men I får altså selvfølgelig den mest kærlighed, hvis man kan sige det på den måde. Så adios, amigos.